Hej og velkommen til den her video. I den her video vil mig og Sebastian vi vil gerne lave en challenge i vores serie. Jeg ved ikke rigtig, hvad vi kalder den. Et eller andet med en spand i hvert fald. Lad os lige vise jer det. Kom her. Så går vi lidt herhen. Vi går ud på græsplænen. Sag, han viser det. Høj! Sag, hvor skyder man fra? Man skyder sådan cirka her fra pinden. Og lad bolden ligge, ikke? Lige derfra. Så skal den... den skal ned. Så skal man aflevere den ind i den her malerbøtte, ikke? Og hvis den rører ind i og ud igen, så tæller det. Og hvad skal taberen gøre? Hvad skal taberen gøre? Æde noget græs, sag. Æde noget græs? Ja, man skal æde noget græs. Man tager en hel håndfuld græs, ikke? Og man må ikke spytte ud. Man skal sluge det, okay? Ja. Okay, kom så. Jeg starter. Bag pinden. Ej, det er så meget, der skal æde. Det er mig, der skal æde græs. Ej, det bliver mig. Man kan ikke engang se, vent, sag. Man kan ikke engang se den fucking bøge. Okay, kom bare. Oj, lige forbi. Nej. Fuck. Ja. Så for satan. Ja. Fuck mig. Fuck, du latterlig. Hvad fuck er meningen? Jeg gjorde det på første forsøg, hvor jeg ville. Sagde du skød græs? Jeg skal ned i skyggen, kom. Ej, ikke. Fuck, der er en dårlig belysning, eller hvad fuck man kalder det. Au, fucking gren. Lige i busken. Sag, kom, æd noget græs. Så bare lige et. Nej! Dem her, sag. Dem her. Det er det, vi aftalte. Ej, ikke så meget. Sådan her. Er det ikke fint? Så meget her. Okay, sådan der. Du må ikke spytte ud. Det er ikke ulækkert, hvis min hund har pisset på det. Og forresten, Sebastian har en hund, som hedder Hemi, og den er pænt sød. Så har du ædt det? Det er svært at synke. Ej, du har det stadig i koppen. Æd det. Har du ikke så spist det? Hvor mange grader har stået? Var 3 eller sådan noget? Nej, 8. Det er sådan noget pis. Har det? Aha. Okay, se. Ja, okay. Sådan der. Tak for at I så med. Sag, han tabte endnu en challenge. Husk at se med en anden gang. Peace out.